Reaktioner med carbonhydrider. Formål og relevant teori. Formålet med øvelsen er at undersøge, hvordan alkaner og alkener reagerer ved forbrændingsreaktioner og ved reaktion med dibrom. Teori. Hvad er carbonhydrider? Organisk kemi, også kaldet carbonkemi, er den del af kemien, som beskæftiger sig med de organiske carbonforbindelser. De organiske carbonforbindelser består af carbonatomer arrangeret i ugrenede eller grenede kæder, samt hydrogen og oxygen og ofte andre grundstoffer. Fælles for alle organiske forbindelser er, at de er molekyler, som holdes sammen af kovalente bindinger, og at de er brændbare. De organiske carbonforbindelser kan inddeles i forskellige stofklasser, og en af disse stofklasser er carbonhydrider. Carbonhydrider er organiske carbonforbindelser, som kun består af carbonatomer og hydrogenatomer og kan yderligere inddeles i 3 grupper: alkaner, alkener og alkyner. Hvad kendetegner alkaner? Alkaner er carbonhydrider, der udelukkende er bygget op af lige kæder af carbonatomer uden dobbelt- eller trippelbindinger. Da hvert carbonatom danner 4 bindinger, får alkanerne en tertiær struktur med bindingsvinkler mellem enkeltbindingerne på ca. 109 grader. Drejeligheden omkring enkeltbindingerne gør alkanerne yderst fleksible. Hvad kendetegner alkener? Alkener er carbonhydrider, hvor der i modsætning til alkaner forekommer en dobbeltbinding mellem 2 carbonatomer i kæden. Da hvert carbonatom danner 4 bindinger, får alkener en planstruktur med bindingsvinkler på ca. 120 grader. Alkener er mindre fleksible end alkaner på grund af den manglende drejelighed omkring dobbeltbindingen. Hvad kendetegner alkyner? Alkyner er carbonhydrider, hvor der forekommer en trippelbinding mellem 2 carbonatomer i kæden. Da hver carbonatom danner 4 bindinger, får alkynerne en lineær struktur med bindingsvinkler på ca. 180 grader. Alkyner er ret ufleksible som følge af trippelbindingen, der påvirker bevægeligheden omkring carbonatomerne. Alkyner indeholder på grund af trippelbindingen 2 hydrogenatomer mindre end alkener. Her ser vi en liste over apparatur og stoffer brugt i forbindelse med øvelsen. Fremgangsmåde. 1. Man overfører ca. 5 dråber heptan til et diegellåg. Derefter antænder man heptanen og iagttager flammen. Det samme eksperiment gentages med heks 1,1. Punkt 2. Derefter tilsættes der brun vand og heptan til 2 forskellige Eppendorf-rør, hvorefter Eppendorf-rørene rystes. Eppendorf-rør 2 belyses nu med sollys i 10 minutter, hvor Eppendorf-rør 1 straks efter reaktionen lægges i mørke i 10 minutter. Punkt 3. Når dette er gjort, suges en dråbe af vandfasen op og dryppes ud på et universelt indikatorpapir, hvor pH-værdien af opløsningen måles. Punkt 4. Derefter placerer man en dråbe af vandfasen i en petriskål og tilsætter en dråbe sølvnitrat. Resultater. Afbrændingen af heptan. Resultatet er sort i toppen, som er sod, og afbrændingen af heksen brændte hurtigt, men det gik hurtigt ud igen. Brun vand og heptan i Eppendorf-rør 1 og 2. Før omrystningen var der brunt vand i bunden og gennemsigtigt i toppen. Efter omrystningen var der brunt vand i toppen og gennemsigtigt i bunden. I Eppendorf-rør 1 efter ca. 10 minutter i mørke var udseendet lidt mindre brunt, men meget det samme som før. I Eppendorf-rør 2 efter ca. 10 minutter i sollys var farven blevet mere gennemsigtig i hele røret. Måling af pH-værdi i vandfasen har givet en pH-værdi på 2, og tilsætning af sølvnitrat til vandfasen har gjort opløsningen tungt opløseligt med blåt og hvidt bundfald.
brun vand og heks 1-1. Før omrystning var der brun vand i bunden, som er brunt, og heks 1-1 i toppen, som er gennemsigtigt. Efter omrystning er der kommet to faser af gennemsigtigt opløsningsmidler, som skiller på midten, hvor der er overfladespænding i toppen. Opskriv et spørgsmål og diskussion. Opskriv et reaktionsskema for forbrændingen af heptan. Reaktionsskema for forbrændingen af heptan er C7H16 plus O2 er lig med CO2 plus H2O. Det afstemte reaktionsskema for forbrændingen af heptan er C7H16 plus 11O2 er lig med CO2 plus 8H2O. Opskriv et reaktionsskema for forbrændingen af heks 1-1. Reaktionsskema for forbrændingen af heks 1-1 er C6H12 plus O2 er lig med CO2 plus H2O. Det afstemte reaktionsskema for forbrændingen af heks 1-1 er C6H12 plus 9O2 er lig med 6CO2 plus 6H2O. 3. Forklar indholdets udseende i Eppendorf rør 2 før og efter omrystning. Udseende før omrystning: brunt vand i bunden og gennemsigtig i toppen. Udseende efter omrystning: brunt vand i toppen og gennemsigtig i bunden. Spørgsmål 4. Hvordan kan man ud fra iagttagelserne efter 10 minutters henstand begrunde, at der er sket en kemisk reaktion mellem heptan og dibrom i Eppendorf rør 2 og ikke i 1? Dibrom er gået i reaktion med heptan i Eppendorf rør 1, som har stået sollys i 10 minutter. I Eppendorf rør 2 uden sollys er reagensglasset gennemsigtigt, da dibrom ikke er gået i reaktion med heptan. Dette skyldes, at solens stråler overfører energi til reagensglasset, som gør, at brom indgår i en substitutionsreaktion med heptan. Det ene af de stoffer, der dannes, er hydrogenbromid, som er en syre. Den er polær, ligesom vand er, og derfor er den også let opløselig i vand. 5. Opskriv et reaktionsskema for substitutionsreaktionen mellem heptan og dibrom. I denne kemiske reaktion indgår heptan i en substitutionsreaktion med dibrom ved hjælp fra energitilførslen fra lyset. Her ser vi reaktionsskemaet. Forklar, hvordan resultatet af målingen af pH-værdien i vandfasen kan understøtte, at der er sket en substitutionsreaktion. Målingen af opløsnings pH-værdi i vandfasen giver en pH-værdi på 2, hvilket er forholdsvis meget syre. Når brom indgår i en substitutionsreaktion, dannes der syren hydrogenbromid, hvilket passer meget godt med at pH-værdien i opløsningen. Konklusion: 1. Afbrænding af heptan er en fuldstændig forbrænding, hvor afbrændingen af heks 1-1 er en ufuldstændig forbrænding, da der dannes sol. 2. Jeg kan komme med den konklusion, at alkyner kan adderes til alkaner, og dernæst adderes videre til mættede alkaner. Derover kan jeg konkludere, at alkaner kan substituere et hydrogenatom med et andet atom under påvirkning af sollys. Sagt med andre ord, kan energi være med til at skabe en substitutionsreaktion mellem heptan og brom i vores forsøg. Derudover, at reaktionen medvirker, at opløsningen bliver mere syre, da stoffet hydrogenbromid, som er en syre, dannes ved reaktionen. 3. At tilsætning af sylnitrat, som er tungt opløseligt, til en opløsning, kan i visse tilfælde gøre, at der kommer bundfald i en opløsning.